Ny baggrund på kanalen. Alt kan ske, men glem det. Holy shit. Prøv lige at kigge på det. Italien ude af VM. Ryger ud til Nordmakedonien. Det er helt sygt. Ikke? Jeg har rykket kamera og ny baggrund alt muligt, men det er ligegyldigt. Ikke? Prøv at lægge mærke til det her. De ryger simpelthen ud til Nordmakedonien. Hold kæft. Hvor er det vanvittigt. Prøv at se her. 16 hjørne. 19 blokerede skud. 9 skud siden af mål. 4 skud på mål. 16 hjørne. Nordmakedonien 0 hjørne. 0 blokerede skud. Det er fodbold, når det er værst. Italien, bror mand. Italien ude af VM. De var heller ikke med for 8 år siden. Der røg de ud til Sverige. Det havde de glemt. Der røg de ud til Sverige i playoff. Og nu røg de ud til Nordmakedonien. På hjemmebane. På hjemmebane. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig psykotisk. Hvor er det sindssygt. Jeg havde fandme ikke troet det. Men det stod 0-0. Alt kan ske i fodbold. Holy shit, mand. Ej, nej, nej. Sverige spiller lige nu forlænget mod Tjekkiet. Men det kan vi ikke tage os af. Det kan vi ikke lige tage os af. Jeg kunne simpelthen ikke vente med at vinde. Jeg kunne simpelthen ikke vente med at lave videoen, vel? Så det må vi lige se i morgen, hvordan det går med det. Så kan vi lige snakke om det i morgen tidligere eller andet, ikke? Italien fucking ude. Holy shit. Hvad sker der? Nej. Altså, jeg kan forstå, du ved. Jeg kan forstå, at man kan ryge ud til Sverige. Jeg kan forstå, at man kan ryge ud til Østrig eller et eller andet. Men altså, Nordmakedonien på hjemmebane. Skal vi se Nordmakedonien under EM? Hvordan det gik? Hvis vi har glemt det. Euro 2000. Hvad gruppe var de i? Det var i hvert fald ikke A. Det var Danmarks gruppe. Det var B. Lad os se, hvordan det gik Nordmakedonien til EM. Euro. Og så gruppe C. Det var heller ikke den. Jo, det var den. De tabte alle tre kampe. De tabte alle tre kampe. Og den sidste kamp tabte de 3-0. De tabte alle tre kampe. Tabte til Ukraine. Tabte til Østrig. Tabte til Holland. Så det, vi kigger ind lige nu, det er simpelthen en hjernedødning. Hov. Det er simpelthen en hjernedødning. Holy shit, man. Nej. Farvel og tak til Italien. Det er 8 år uden VM nu. Det er de to sidste VM, de ikke har været med til. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er fuldstændig vanvittigt. Så kan jeg plejer at være der. Jeg plejer at kigge den vej, men nu har jeg sat kameraet der. Så det må vi vende os til. Hvor er det smadret, ikke? Nå, farvel til Italien. Holy shit, man. Portugal vinder over Tyrkiet. De kommer foran 2-0 Portugal. Ikke, Ronaldo scorer ikke, og så videre. Det er selvfølgelig ærgerligt. Det kan vi selvfølgelig godt lide, ikke? Yilmaz, han scorer. Og prøv lige at se det her. I 85. minut, der får Tyrkiet et straffe, som Yilmaz, han så brænder. Det kunne have været, at det kunne sende dem til fucking VM. Så det har sgu gerne det dårlige ord, ikke? Det kunne have sendt dem til VM, og så skulle man altså have mødt Nordmakedonien i en afgørende kamp om 5 dage. Nej. Hvor er det sindssygt. Prøv lige at ryge ud af VM på grund af, at man brænder straffe. Shit, Yilmaz, det skidt. Og så scorer de så til sidst i overtiden. Portugal. Ej, hvor er det vildt. Hvor er sikkert en vild dag. Hold da kæft, hvor er det vildt. Jeg har snakket om den her dag i flere dage. Det her, det er så sygt, sådan nogle kampe her. Fordi, hvorfor er de her kampe så fede? Det er fordi, der er så meget på spil. Der er så meget på spil. Når der er meget på spil, så bliver kampene totalt giga, ikke? Og derfor vi hader venskabskampe på kanalen, fordi det er så spændende, når der endelig fucking sker noget. Så nu har vi altså Portugal mod Nordmakedonien om 5 dage. Prøv at overveje, hvis Nordmakedonien, de connecter igen. Altså, jeg ved ikke, om det er en neutral bane, eller hvad det er. Prøv at hvis Nordmakedonien connecter mirakel igen. De havde jo slet ikke bolden mod Italien. De havde ingen chance. Italien havde alt. Men i fodbold, der skærer man altså putte den ind. Shit. Skål af Ukraine er selvfølgelig udsat. Sverige til givet 0-0. Det bliver nok straffe. Det må vi lige snakke om i morgen. Hvor det er sindssygt. Og så Wales går videre. Bale. Jeg har set frispark. Et helt sindssygt frispark. Den sidder op i hjørnet. Altså, gå ind og se det på YouTube. Den sidder fucking op i hjørnet. Bale, guden, sidder helt oppe i fucking krogen. Jeg mener det. Det er fuldstændig vanligt. Den sidder oppe i fars krog. Det er helt psykotisk. Det er benegalt, hvordan det er et hjernløft frispark. Det er det. På lov at være bare lige, man havde ben, og man tuller den bare lige frem, når det er allervigtigst. Og
Og et rigtig, rigtig godt mål, han scorer også, efter Jørgens Park nummer 2 mål har også set. Så Bale med 2 kasser. Vi ved jo godt, han kan, selvom han er god til at spille golf i Madrid. Hvor er det sindssygt. Så ja, Wales er klar, og lad os se, hvad for nogle kampe det er. Det har vi jo selvfølgelig lige glemt jo. 29. Portugal mod Nordmakedonien. Italien ude. Og så er det Wales mod Skotland eller Ukraine, og det er først i juni måned. Det er det, vi snakker om. Den er udsat jo på grund af krigen, ikke? Og så finder vi ud af i morgen tidlig, om det er Sverige eller Tjekkiet. Jeg håber selvfølgelig Sverige, ikke? Ej, nej, nej, nej. Hvor er det vanvittigt. Tænk, at det ikke skete, mand. Hold nu kæft. Så syg drama på drengen. Nordmakedonien scorer til allersidst. Portugal, hvor det kunne stå 2-2, hvis Yilmaz havde scoret på straffe. Og Bale med 2 psykopatkasser. Nu har jeg ikke set Østers kasse. Shit, hvor er det vildt. En ny vinkel på kanalen, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, når man er vant til den gamle vinkel, og man savner død. Drake, han kigger lidt mærkeligt død, fordi de kigger over på den her skærm nu, når kameraet er der. Kameraet plejer at være der, ikke? Men lige nu er kameraet sådan her, ikke? Jeg tror faktisk også, at kameraet herover. Det er så helt mærkeligt død. Det er så helt mærkeligt død, ikke? I en sindssyg dag. Fuldstændig vanvittigt. Ej, hvor er det vildt. Sikker en dag. Italien ude af VM igen. Igen. Det er et kæmpe land. Selvforståelsen i Italien er helt syg i forhold til fodbold. Det er vanvittigt. Lækker Portugal går videre, og tre United-spillere starter inden. Dalot misten her. Dalot fanden hedder. Bruno Geden og Ronaldo. Så det er jo lækkert nok jo. Tre United-spillere, det kan vi godt lige se nu. Italien ude. Hvor er det vanvittigt. Lad os se, hvad der sker i kampen her. Bale. Portugal connector lige ved og på grænsen til Mille Straffespark og Nordmakedonien. Hvor er det sindssygt, babe. Vi snakkes ved om den kamp i morgen. Hvor er det sindssygt. Og det er derfor, det er så vigtigt, at man ligger nummer 1 i gruppen, ligesom Danmark, så man undgår det her. Fordi i fodbold, og især landsholdsfodbold, der kan alt ske. Kæft, hvor er det sindssygt. Hej.